Navnet Edison Flora svækker ikke nødvendigvis særligt genklang på vores brede dækreller, men på den anden side af kloden, i den lille kantspillers hjemland, kan han ikke gå på gaden i fred. 24-årige Flores er et kæmpe navn i Peru, hvis deltagelse ved VM han har en kæmpe andel i. Alle, der skal spille VM, ved, at det er en mulighed for at komme videre til en stor klub. Han scorede 5 mål i VM-kvalifikationen, hvor Peru sluttede på 5. pladsen i den sydamerikanske kvalifikation, og efterfølgende sikrede sig billetten til Rusland ved at slå New Zealand i playoff-runden. Men i sit daglige liv i Aalborg er der slet ikke samme stjernestøv over tilværelsen. Han kan spangulere stille og roligt rundt mellem albergenserne, der har et anderledes afslappet forhold til peruaneren, som spiller på byens Superliga-hold. Jeg har det virkelig godt i Aalborg. Danmark er et meget sikkert land, og folk er virkelig venlige og hilser på mig på gaden. Det er et godt sted for mig, for jeg kan virkelig slappe af her, siger Flores og fortsætter om sit liv i Peru. Fanscene kommer hele tiden over til mig for at få et foto eller en autograf. Det er helt fint, men det er også lidt overdrevet, for jeg kan ikke rigtigt gå nogen vegne. Læs også, har Ejde vil løfte sidst 2 før VM, han skal forenkle sit spil den vævre peruan og lever fint med de 2 yderpunkter i sit liv. Omend han gerne ville tage lidt af den afslappede stemning omkring hans person, der er i Aalborg, med til Peru. Jeg ville gerne have den samme følelse, som jeg har her, når jeg er i Peru. Men lige nu er det bare ikke muligt. Udstillingsvinduet en del af historien om Flores handler dog også om, at han ikke i samme grad som på Perus landshold har formået at slå igennem i år. Aalborgenserne hentede Flores for 2 sæsoner siden i den peruanske klub Universitario de Deportes, hvor han nåede at spille næsten 100 kampe og score 15 mål. Lige så målfarlig har han dog slet ikke været i år. Kun 2 mål i 48 Superliga-kampe er det blevet til, men Flores er alligevel glad for at have flyttet sin fodboldtilværelse fra Peru til Danmark. Jeg besluttede at komme her, fordi jeg kunne se, at det ville være et godt sted at vise mig frem for resten af verden. Og den interesse, som klubben viste i mig, var meget vigtig for at jeg valgte at komme her, siger Flores. Læs også, Big Data skal hjælpe Danmark ved VM i vinter, blev Flores på rygtebasis sat i forbindelse med Sevilla af den spanske presse, og næste skridt i karrieren kunne da også meget vel være til en klub, der spiller i Europa eller Champions League, fortæller Flores. Men selvom han ser VM som et uundgåeligt udstillingsvindue, er det vigtigere for ham, at Peru går videre fra gruppen, end at få personlig succes. Alle, der skal spille VM, ved, at det er en mulighed for at komme videre til en stor klub. Men for mig handler det egentlig bare om at gå ud og gøre det så godt som muligt og gøre alt for, at vores hold vinder. Flores og Peru spiller i aften mod Danmark ved VM. Kampen går i gang kl. 18 og kan ses på TV2. Høres i Liga og følges i tekst på dr.dk.